Står der mangler billige og sikre FIFA 15 coins, så tjek efifaultimatecoins.com ud. Der er link nede i beskrivelsen. Det vil jeg helt gerne. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 1 af min nye serie. En karriere mode med Real Betis her. Der var altså mange, der havde foreslået mig at lave en karriere mode serie, så det vælger jeg så at gøre her. Det var ikke noget, jeg ligesom fik gjort i FIFA 14. Så ja, nu tænker jeg, fuck it, vi laver sgu en karrieremodserie her i FIFA 15 i stedet for. Det kunne altså være meget spændende, og vi gør det altså med, som sagt, Real Betis her. Så ja, vi kan se, at vi får bare sat de sædvanlige indstillinger der selvfølgelig. Og så var det altså, at jeg spurgte jer, om jeg skulle spille alle mine kampe, eller om jeg skulle nøjes med kun at spille nogle af dem, altså de vigtige kampe for eksempel og sådan noget, og så simulere resten. Og der blev altså stemt for, at jeg skal simulere de fleste kampe, og så bare spille kopkampene. Så det er det, vi gør. Og vi sætter altså den på professionel. Vi sætter den på professionel sværhedsgrad. Så ja. Og så må vi se, hvordan det går i hvert fald. Så vi kan se, målsætningen i ligaen, den bliver altså sikret automatisk oprykning. Og vores målsætning i turneringen, i kopturneringen, det bliver altså at nå til runden med 32 deltagere, tror jeg det var. Så det er selvfølgelig fint nok krav selvfølgelig, så ja, det skal vi nok kunne leve op til. Så starter vi altså det allerførste bud, vi får her, det er på en af vores spillere her, som jeg har sat på transferlisten faktisk, som jeg bare ved, jeg ikke skulle komme til at bruge, eller kommer til at bruge i den her, på mit hold her. Så ham beder vi altså om at få, var det 725.000 for ham eller sådan noget, som der var hans vurderede pris selvfølgelig, og så er det det. Og så får vi altså også at vide her, hvad Mindset skal have for Rukavista her. De vil altså gerne have 775.000, men vi sender altså et bud på 500.000 afsted. Vi har også sådan et bud afsted på Pione Sisto. Fra Midtjylland, som er en spiller, jeg rigtig, rigtig, rigtig godt kan lide, og en spiller, jeg rigtig gerne vil signe, og I kan se, at altså, de afslår vores tilbud her til start med. Og så sender vi altså et tilbud afsted på 300.000 i stedet for, og ser, hvad de siger til det. Ja, så går vi så lidt videre her, og vi skal altså, de sagde, bestyrelsen, at de vil gerne se os signe en ny angriber, så vi sender altså et sted, eller hvad hedder det, et låntilbud afsted på Barca's unge talent Munir her, hele sæsonen. Og så får vi altså også et tilbud på Ruben Castro her, og det var faktisk, Ruben Castro var faktisk ikke noget, jeg ville være meget for at sælge. Fordi, at jeg ved, at han er vores bedste angriber, og han ville nok være den, der skulle bombe alle vores mål ind. Men vi kunne ikke altså se her, vi kunne forlange helt op til 7,5 mil for ham. Og det er altså rimelig mange penge at få, så jeg forlanger altså 8,5 mil til at starte med. Og så kan I se, at vi får solgt Reyes her, for den pris, som jeg havde sagt, jeg gerne ville have for ham. Og så får Malaga, de siger, at de gerne vil tage vores prisforlangelse om 8,5 mil for Ruben Castro. Det vil gerne, ja, gå videre med de forhandlinger der. Så det gør de altså, og så får vi altså transferbeløbet på Matilda der. En spiller også, jeg ikke forventer, at vi kommer til at bruge, så ham sælger vi også bare det. Eller vi forlanger lidt mere for ham selvfølgelig, men ellers ja. Så får vi også signet Munir her, en ung angriber her. Men der står så, at vi får signet ham på et korttidslån, hvilket jeg slet ikke forstår, når vi har sendt et tilbud afsted på ham. Som hele sæsonen, men ja, det har jeg først lagt mærke til, da jeg så redigerede det, så ja, selvfølgelig, det kan vi ikke gøre noget ved. Men vi får så se, I kan se her, solgt Ruben Castro, og så sender vi altså også et bud afsted på 600.000 til Mainz for Rukavista der. Og så får vi altså endnu et afslag på Pione Sisto der, og jeg vil altså bare gerne have ham, så vi går så all in og giver, 1 mil for ham der. Sender et tilbud afsted til Midtjylland der, og håber virkelig, at de vil sige ja. Når vi får et 20-tilbud, det må vi se, hvad der sker i hvert fald. Så vi forlangede altså 925.000 for Matilda her, og de siger altså, Burnley, at de kun vil nøjes med 900.000, hvilket stort set er det samme, så det er selvfølgelig fint nok. Så ja, det forlangede vi altså for ham. Så søger vi altså på en højre midt her, Patrick Roberts her. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender YouTuberen Docs. Det er en, ja, YouTube, engelsk YouTuber, der laver mange fede karrieremodes og sådan noget der. Han har altså set bruge Patrick Roberts der, og han har altså en god signing for ham i hans karriere mode. Så ham prøver vi altså også at finde selv der. Så skal vi altså også ud og have en offensiv midt. Og der prøver vi altså lige at kigge på Chelsea's unge talent Louis Baker der. Og så prøver vi at søge på endnu en angreb der, Yusuf Poulsen, det danske talent, som altså ser ud til at skulle være rimelig based. Så ham prøver vi også at sende et bud afsted på der. Så får vi altså accepteret vores bud på Rukavista der, og vi sender et kontrakttilbud afsted på ham. Patrick Roberts der, de ser så ikke ud til at ville sælge ham lige nu. Fuldnæm, så ham, ja, ham lader vi bare lige hænge lidt og se, hvad der sker i hvert fald.
Vi får endnu et afslag her på Bionis sidste. Jeg tænkte, altså, nu har jeg prøvet så meget på ham, jeg tænker, fuck it, vi splasher sgu 2 mil på ham, og sender den afsted til Midtjylland, og ser, hvad de vil have for ham der. Så ja. Så får jeg så også et tilbud hedder det, men vi får en rapport på Ndombo her. En spiller, jeg har hørt, skulle være glitchet, det vil sige, han stiger altså meget åbenbart, selvom det ikke er meningen, han skulle gøre det. Og der får vi altså at vide, at han går for 275.000 der, så vi prøver at sende et lånetilbud afsted til ham der, med en købsklausul på 200.000 der, og så ser vi altså, hvad de siger til det, Marseille der. Så ja, så får vi altså også et transfertilbud på Pedro der, vi kan lige se, at vi får Matilda solgt til Burnley der, selvfølgelig fint nok. Så havde vi også sendt en forespørgsel afsted på Alvaro der, men de skal altså have 5,5 mil for mig, der siger, at nej, det gider jeg sgu ikke lige. Så får vi også et transfertilbud på vores unge målmand Pedro der, vores tredje målmand, som vi selvfølgelig ikke kommer til at bruge den her sæson, så ham leger vi bare ud til Yeovil Town. Intet problem. Og Ruka Vista, han afslår altså vores tilbud, fordi han elsker at bo der, hvor han bor, siger han. Og ved I, hvad det betyder? Det betyder selvfølgelig bare, at man skal give ham mere løn. No big deal, altså vi giver ham altså over det dobbelt af, hvad han normalt skulle have, og en målbonus på 5%. Ja. Så får vi altså at vide, at Midtjylland endelig får vi et prisskilt på ham. De skal altså have 2,6 mil for ham. Og vi starter altså bare lige med at give 2,5 der, og ser, hvad de siger til det. Og håber altså endelig, at de kan sige ja der. Og Marseille, de siger altså, at de vil lige overveje vores tilbud der. De er ikke sikre på, om de vil sælge ham efter det, så de siger, at de vender tilbage snart. Så får vi altså en afsluttende rapport på Vichia der. Fedt rated Sjøtsjøf, og i angrebet selvfølgelig fint nok der. Så ja. Så får vi altså endelig et svar fra Marseille der, og der, at de vil altså gerne lege ham ud og så give 200.000, eller så altså sælge ham for 200.000, når det er færdigt, så det er selvfølgelig fint nok. Og Ruka Vichia der, han, så endelig vil han rent faktisk gerne have den løn, han får der og sådan noget, men han er bare, denne gang er han bare ikke sikker på, om han kan udfylde den rolle i truppen, som vi giver ham. Så i stedet for, så giver vi altså kun en vigtig spiller som rolle i truppen, i stedet for en stjernespiller. Og endelig accepterer Midtjylland altså også vores bud på Bionis sidste dør, og ham sender vi altså et kontrakttilbud af sted på. Og Ruka Vichia accepterer også vores kontrakttilbud der, og ham signer vi altså også. Så endnu en angriber, vi får ind i klubben der, og det er altså dejligt selvfølgelig. Så får vi altså også, vi har sendt, vi har sendt en talentspejler afsted på Aikishik der. Louis Becker kan vi også se der, 59 rated offensive midt der, vi prøver at sende et bud afsted på 200.000 term der. Og ham Aikashik der, vi også har sendt en talentsejler afsted på, ham vælger jeg altså bare at lade være med at signe, fordi de skulle have for meget for ham, og det gider jeg ikke at give. Så ja, til at sige, at jeg afslår også vores tilbud, så siger jeg bare fuck it på det tidspunkt, det gider jeg sgu ikke rigtig gå mere op i. Så får jeg altså en afsluttende rapport på Patrick Roberts her. Det er altså en 20-års rated højre midt der, 17-årig, det ser altså rimelig sweet ud. Så vi prøver også at sende et bud på 200.000 afsted til ham. Det er ikke sikkert, at vi får ham for det, og det er også... Ja, det er faktisk overhovedet ikke sikkert. Men vi tænker, fuck it. Vi splasher i stedet for bare 1 mil efter ham der, eller hvad hedder det, 750.000 efter ham, som er dans værdi der i hvert fald. Og så ser jeg, hvad Fulham siger til det. Så har vi altså også... Josef Poulsen der, som får en afsluttende rapport på Aarhus. 960.000 siger de er hans værdi, 67 rated 20-årige angriber ser altså rimelig sweet ud også. Så ham sender vi altså et bud på 1 mil, mener det er. Skal vi kigge her. Ja. 1 mil er det, ja. Så sender vi afsted til ham der og ser, hvad de siger til det. Og ja, så skal vi altså ind i vores første kamp her. Vi simulerer den godt nok bare, siden det er en venskabskamp selvfølgelig, men ja, de kampe jeg simulerer, der vil jeg altså hver gang inden kampen vise min startopstilling lige 10 sekunder eller sådan noget for jer til at se, hvordan jeg så lige kommenterer på, om der er nogle ændringer eller sådan noget fra sidste kamp og sådan noget. Sådan kommer det til at være fremover hver gang inden en kamp, så viser jeg lige det startopstilling, og så går vi altså ind i kampen, og vi vinder altså 1-0 her. Det er Sayudo, vores højre midt, der får scoret det egentlig mål der, og det er selvfølgelig fint nok. Så ja, så Pione Sisto accepterer altså også vores kontrakttilbud, hvilket er fantastisk, så vi får så endnu en signing inden der. Pione Sisto, ung talent der, og endelig får vi ham altså, hvilket er dejligt. Vores venstre midt, Dani Pacheco, det er altså også skadet, men det er kun 7 dage, så det er selvfølgelig intet at være bekymret over. Og ja, det var faktisk det. Mere er der egentlig ikke at komme fra den episode her. Anden episode vil allerede være ud i morgen. Tror jeg, den vil være i hvert fald, men ja, I må meget gerne alle sammen skrive i kommentarfeltet, hvad I synes om den her serie her. Husk at like videoen, hvis I nød den, selvfølgelig. Husk altid, som altid, at subscribe, hvis I vil se mere.
Og så er der igen at sige, at tusind tak for det, som alle sammen. Og vi ses.